Engang var frihed og tryghed forbeholdt de få, mens de mange arbejdede hårdt og levede kort. Dybe sociale og økonomiske forskelle prægede Danmark. Men flertallet af danskerne ønskede forandringer, og gennem årtier kæmpede de sammen for sociale fremskridt. De skabte et fællesskab, der forandrede Danmark. Vi fik ret til ferie, adgang til uddannelse, barselsorlov og 37 timers arbejdsuge. Vi flyttede til boliger med lys og luft. Vi har i fællesskab skabt et velfærdssamfund med høj grad af lighed, med gratis skole og med lægehjælp til alle. Det har lært os, at fællesskab fungerer. Mit navn er Søren Pape, og jeg vil arbejde for Danmark med mere hjertevarme og sund fornuft. For Danmark er blevet hjerteløst, når styrelser og kommuner finder regler vigtigere end retfærdighed, når de afgør en borgers sag. Eller når unødvendig dokumentation tager tid fra patienters behandling på hospitalet. Fra vi børn lærer vi at tage ansvar for os selv og for hinanden. Det har jeg også lært af mine forældre. Men hvordan er vi endt med et hjerteløst samfund, når nu ingen af os, hver især, er hjerteløse mennesker? Lad os stoppe systemtyranniet, genindføre den sunde fornuft og tage hånd om dem, der virkelig har brug for hjælp. Hjerteløsheden er ikke nogens skyld, men det er vores allesammens ansvar. Stop hjerteløsheden sammen med mig.